nissemand, hvor har du mund hjemme? Mund du bor i nisseland med din nissekvinde. Bor I også i Afrika, eller er der flere? Nissebørn som nat og dag, onkel Nisse mere. Julemanden flyver over al verden under fred. Sneen dryser ned, og alle mennesker synger med. Det er jul, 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 det er jul. Ure, vil du køre ud til skovhuset med en pakke til Camille? Ja, mor. Jeg trækker lige grammofonen op først. Find så lige din cykel, min dreng. Og sig til Camille, at hun kan få den byttet. Ja, det skal jeg nok, mor. Og hils derude. Dag, Hue. Hej, Nis. Jeg skal ud til skovhuset. Det skal jeg også. Så kan vi følges. Camille. Goddag, Hue. Jeg kom med en pakke fra min mor. Er det en julegave? Dagens avis. Med opskrift på lækre vafler. Tak skal I have begge to. Så har I sandelig fortjent en kleine. Vil I se mit juleklip? Nej, hvor er det flot, tusindfryd. Jeg kommer helt i julestemning nu. Her skal I se, drenge. Men der har vi jo kælke og løjve. Det skal også smage en kleine. Tak. Men vi skulle spørge fra julemand Grøn, om gaverne var færdige. Han vil gerne have den pakket ind, før Julius julemand og Rudolf kommer. Jeg skulle bare aflevere 3 bøtter maling for min far. Men så fik jeg selv lov til at male. Jeg elsker at male. Der er færdig nu, Pil. Nej, hvor er det flot, Top. Flot. Eske kan hjælpe jer hjem med alle gaverne. Vi har det hele færdigt nu. Nu må jeg hellere hjem. Jeg skal ud til fyret med avisen. Jeg tager med dig. Jeg kommer igen i morgen. Farvel. Godt, du kom, Nis. Jeg stod netop og tænkte på, hvor du blev af. Du må ud til fyret. Skipper Strand sætter pris på friske nyheder. Fortæl Flora, hun er på bagsiden. Tror du ikke heller, hun er på forsiden? Nej. Alle nisser læser der avisen bagfra.
Dag, Flora. Goddag, drenge. Jeg ser, I kommer med avisen. Hvad med et par varme vafler? Det kunne I vel nok trænge til. Tak, Flora. Skønt. Stik så lige ud i hønsehuset efter flere æg. Så sætter jeg vaffeljernet over ilden. Hvis I to kan aflede Kluks opmærksomhed, så vil jeg prøve at snige mig ind i hønsehuset efter æg. Jeg tror slet ikke, Kluk opdager dig. Hun står og galer af Piratus, der leger sørøver. Lad os nu bare prøve, ellers får vi ingen vafler. Au, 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 au. Okay, jeg har æggene. Kom så ind, drenge. Vaffeljernet er varm. Er Skipper Strand ikke hjemme i dag, Flora? Nej, han er ude på isen. Han prøver at skaffe mig lidt dybhavslav til min vintersuppe. I den kulde er der ikke noget bedre. Det skulle da lige være dine vafler, Flora. Ja, det er godt med dig, Top. Når I er færdige med vaflerne, kan I jo gå ud og hjælpe Skipper Strand. Han kan nok bruge en hånd. Tak for vafler, Flora. De var dejlige. Hvor tror du, vi finder Skipper Strand? Jeg tror, han er ude ved fjordens udløb. På den anden side af broen. Der er isen ikke så tyk. Farvel. Og kom snart igen. Ja tak, Flora. Det skal vi nok. Dag, Skipper Strand. Goddag, drenge. Det er godt, I kommer. Jeg har brug for hjælp. Ja, Flora sagde, at du var ude efter dybhavslav til vintersuppen. Det er jeg også. Men jeg har lige fået øje på et neptunbæger. Det er Floras livret. Og det er sjældent, man finder dem. Hvad er et neptunbæger? Det er en kiselsvamp. Den hører til de største af alle svampe, og kan blive op til 2 meter høj. Får vi fat i den, så har vi til hele vinteren, drenge. Det er svært for mig at få nettet omkring den, og jeg må lige passe på, at jeg ikke forstyrrer fiskene alt for meget. Der er Rudolf og Julius julemand. Min stage hænger fast. Nu har jeg fat i den. Træk i nettet, drenge. Hurtigt. Hiv og høj. Så tror jeg, vi har den. Nej, den er for tung. Vi må have hjælp. Hue. Stik lige hjem efter din far. Mor har kunder. Freja, hvor er far? Jeg tror, han er oppe på taget for at måle vindens retning. Far? Far? Ja, Hue. Hvad er der? Skipper Strand spørger efter dig. Du skal komme straks. Han har brug for hjælp. Jeg skal straks være der. Jeg ser, vi har vind fra forskellige retninger. Det er godt. Så får alle glæde af Kom den. nu, far. Ja, nu kommer jeg. Jeg tror, vi har fundet et neptunbæger, men det er tungt. Så hvis alle tager fat i nettet, så tror jeg, vi kan klare det. 1, 2, 3, træk. 1, 2, 3, træk. 1, 2, 3, træk. Revn og havpat, hvad er dog dette?
Nej, hvor er den pæn. Nu har du da julegaver til Flora, Skipper Strand. Nej, drenge. Den er urørlig. Ifølge mine optegnelser, så kan det teoretisk godt være kong Neptuns skattekiste. Vilde makrel. Hvad må han siger, når han opdager, at den er væk? Ja, det er jo ikke så godt. Vi må finde ud af, hvordan vi får den sendt retur. Må ikke min bror Bane kender Neptuns adresse? Jo, måske. Det er da værd at spørge ham. Drenge, kan I vogte skatten, mens Storm og jeg går op til postmester Bane? Det skal vi nok. Der har vi Supernis og Piratus. De dukker altid op, hvor der sker noget. Hej Piratus. Hej Supernis. Jeg kan lugte guld på lang afstand. Og mit bunkenpligt, det er alt. Ja, det er godt med jer. Kan I ikke hjælpe os med at holde røvere på afstand? Den klarer vi. Jeg trækker min sabel. Jeg gør, hvad jeg kan, men hvis ikke I har kong Neptuns postnummer, er jeg bange for, at jeg ikke kan hjælpe jer. Hvad sker der her? Jeg har ved et uheld fået kong Neptuns skattekiste i mit net. Og nu vil vi have Bane til at sende den retur. Og jeg har slået op under både himmel og hav. Men kong Neptuns postnummer er ikke opført i mine lister. Måske har han hemmelig nummer. Skipper Strand! Skipper Strand! Kong Neptun venter nede i vågen. Han siger, han gerne vil tale med dig. Nu brænder dørken. Kongen selv. Jamen, så klarer vi den måske alligevel, Bane. Så må jeg ned til vågen. Goddag, kong Neptun. Goddag, Skipper Strand. Er det dig, der har frarøvet mig havbundens rigdom? Nej, jeg ville bare skrabe lidt dybhavslag. Vi var netop oppe på posthuset for at sende den retur. Alt for let, kære venner. Ja, det er en travl tid herop til jul. Kunne jeg ikke invitere dig med hjem og smage Floras vintersuppe? En anden gang, Skipper Strand. Jeg må tilbage til mit havrige. Sildestimerne har inviteret mig til julefest i aften, og jeg er allerede sent på den. Jamen, så god kurs hjem, kong Neptun. Og må jeg ønske dig en glædelig jul fra os alle i Nisseby. Tak skal du have, gamle ven. Nej. Hvor er den flot. Et kæmpe Neptunbæger. Det kalder jeg en julegave.